Det er en af hverdagens virkelig triste begivenheder, Frans Henningsen her har malet. En begravelse. Vi ser en kiste, der bliver ved at blive transporteret ind på Assistens Kirkegård, og bag kisten kommer det lille følge. Der er to børn, der er en ung enke, hun ser ud til at være gravid, og så er der en bedstefar, som støtter hende, og så er der ikke andre. Så er der allerede fortalt en del om den familiesituation. En familie alene i verden, og nu en enke med to børn, snart tre, helt uden det sociale net, som kunne hjælpe hende igennem tilværelsen. Især dengang, hvor det er virkelig hårdt. Hun har haft meget svære tider foran sig. Hele scenen, det grå, triste vintervejr, er med til at understrege denne stemning, selvom billedet er holdt i meget nøgterne toner. Denne måde at se hverdagen på, en af de mere triste begivenheder, det var noget nyt i slutningen af 1800-tallet. Springer vi 50 år tilbage og ser på, hvordan Jørgen Sonne skildrede et par malkebier, så er det unægteligt en helt anden måde at skildre hverdagen på.